Jeg spekulerede på, om jeg ville møde dig her, Potter. Du regnede nok med at finde en anden. Tja, det er bare mig. Skræmte stammende professor Quirrell. Du er alt for nysgerrig til at forblive i live. Flipendo! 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 Stenen. Ansigt til ansigt. Herre, du er ikke stærk nok. Jeg har kraft nok til dette. Skal vi ikke have en lille smule mere, Michelle?
Dumbledore smilede. Hvad der skete mellem dig og professor Quirrell er en dyb hemmelighed. Så naturligvis ved hele skolen besked. Stenen var blevet tilintetgjort, men Harry frygtede, at dens tilintetgørelse ikke ville forhindre Lord Voldemort i at vende tilbage. Dumbledore delte hans bekymring. Ikke desto mindre, Harry. Hvis vores anstrengelser blot forsinker Lord Voldemorts tilbagevenden en smule hver gang, vil han, hvis heldet er med os, aldrig nå at komme til kræfter igen. Så stenen er altså borte, sagde Ron. Harry nikkede og var glad for, at det var overstået. Så trak Ron et splinternyt berømte hekse- og troldmændkort frem og rakte det til Harry. Nu har du hele samlingen, Harry, sagde Ron. Harry var lamslået. Harry begav sig alene ned til årsafslutningsfesten den aften. Storsalen var pyntet op med grønt og sølv for at fejre, at Slytherin havde vundet kollegiepokalen. Da Harry trådte ind, blev der pludselig stille i storsalen. Han satte sig ned mellem Ron og Hermione, mens han forsøgte at ignorere de andres stirren. Kollegiepokalen skænkes til det hold med flest kollegiepoeng, sagde professor Dumbledore. I øjeblikket lader det til at være Slytherin. Stormende jubel og bragende klapsalver brød ud ved Slytherin-bordet. Men, fortsatte Dumbledore, jeg vil nu belønne Harry Potter for enestående mod og tapperhed. Jeg giver 60 point til Gryffindor. Jubel og klapsalver brød ud ved Harrys bord. De 60 point betød, at Gryffindor havde vundet pokalen. Det var den bedste aften i Harrys liv. Det var bedre end at vinde i Quidditch. Det var bedre end jul og bedre end at slå bjergtrolde ud. Han ville aldrig glemme den aften.